Hej alle sammen og velkommen til et helt nyt år på RNC-kanalen. Velkommen tilbage til alle jer, der har været subscribet på kanalen rigtig længe. Og velkommen til alle jer nye, der har subscribet til kanalen. Jeg vil først og fremmest gerne undskylde den aktivitet, der har været på kanalen her i slutningen af sidste år. Der er nogle personlige ting, mig og min far har gået igennem, som jeg selvfølgelig gerne vil komme mere ind på. Jeg regner med at lave en vlog om det her i næste måned. Men jeg har i hvert fald sat mig for, at der skal komme en ny video ud hver mandag i år, så jeg igen i det her år kan skabe grin og glæde til jer. I dag der tænkte jeg, at jeg vil vise de julegaver, jeg fik. Lad os få startet videoen. Først og fremmest så fik jeg sådan en lille krukke her. Altså den er jo malet i guld, så det lader jo til, at det har været en virkelig dyr gave, ikke? Altså den kan åbnes først og fremmest. Det er jo helt vildt. Gud, der er et hjerte i. Det er slet ikke set. Jeg har slet ikke haft gaven åben. Nå, hvor er det sødt. Der står til Jakob. Altså først og fremmest skal jeg jo lige sige, hvem den her gave er fra jo. Det er fra min stadig lillebror, Sten. Jakob, det er hans storebror, som dog nok også er min stadig lillebror. Det behøver jeg jo ikke sige. Det var for eksempel ham, jeg havde med i mine ting, vi aldrig siger, og der hvor jeg skulle lære islandsk. Nå, Sten. Det er bare lige meget. Nu ser han alligevel ikke min video, fordi han synes, det er lort. Den næste gave fra min far og min stedmor, de gav mig de her britiske underbukser. Den har jeg altså heller ikke fået åbnet endnu. Sorry far, altså du ejer jo den her kanal med mig, så nu kommer jeg jo til at se det. Sorry. Den åbner med den her. For helvede! Ja! Jeg er da sikker på, at min kæreste vil elske mig lige her. Prøv lige at tage dem på. Bare roligt, jeg har stadigvæk bukser på. Det er fandme ikke nogen, der skal se mine behårede ben. Hvad synes I? Sidder de godt på mig? Det er fordi, jeg lige har vendt kameraet. Jeg skal jo lige se, hvordan de sidder, ikke? Det er jo ikke fordi, jeg sidder og giver jer et show lige nu. Hvad fanden tror du? Hvor er fandme ikke min far, han kommer ind? Jeg kan godt lide gaven. Den næste gave er fra min dejlige mor. Hun gav mig den her trøje. Nu plejer min mor ikke at se med i mine videoer, fordi ja, hun vil ikke rigtig kende sig med mig, når jeg laver videoer. Så jeg kan egentlig godt tillade mig at sige, at når jeg har den her på, så ligner jeg altså en eller anden fange i et fængsel. Ej, den er sgu da pæn. Hun gav mig også denne trøje i julegave. Det er i hvert fald en, jeg gerne vil gå med. Altså ikke fordi jeg ikke gider gå med den anden, det er bare, altså jeg foretrækker bare den her. Altså, af min morfar, der fik jeg Jimmys rekordbogen. Nu er det så godt nok en bog, så jeg ved ikke, om jeg gider læse det. Altså, der er mange billeder i, men stadigvæk, man, det er en bog. Ej, jeg har faktisk hele serien stående herovre. Jeg har hele vejen fra år 2000 til frem til 2016. Det er jo bare det samme, der står her i. Verdens hurtigste skildpadde kan løbe 1 km i timen. Det er sikkert også virkelig spændende at se på. Min mor gav mig også en kobog. Jeg har faktisk ikke kigget bogen igennem endnu. Sorry, mor. Kæft, der er meget tekst i den her bog her. Skal jeg selv betale for alle de her ting her? Ah, spaghetti med klassisk tomatsauce. Det var noget af det nemme. Min stedbror Jakob, han gav os alle her i husstanden en samlet julegave. Altså mig, min stedbror lillebror Sten, min stedmor og min far. Sådan en gæstebog, når man er på toilettet, så kan man jo rigtig beskrive, hvordan det var, når man var ude at skide. De uforglemmelige øjeblikke, kloge ord og andre kreative tanker. Hvad kunne det måtte være? Låste du døren, når du skulle skide? Hvad var din årsag til besøget? Jeg har bare lyst til at skrive, at jeg havde diarré. Når et par mennesker har været ude på det toilet der og på skrevet noget af den her bog her, så bliver det sikkert noget rigtig hyggelæsning det her. Jeg havde faktisk også lige en anden gave fra min far. Jeg hopper lidt rundt i gaverne, det er fordi jeg glemmer jo fuldstændig, hvad folk har givet mig. Sorry. Jeg fik også den er heller ikke åbent. Det er i hvert fald en deo, jeg har fået af min far og min stedmor. Jeg ved, de begge ser med, og jeg skal nok bruge den bare roligt. Jeg har bare ikke lige haft tid. Af min kæreste har jeg fået en masse køkkengrej. Dengang jeg var ved at pakke den op, der lignede det jo virkelig en buket roser, jeg har fået. Et eller andet, jeg tænkte, wow, en buket roser, hej, hvor sæt. Og så var det bare sådan en her. Så har jeg fået sådan en kniv her. Den er lidt støvet. Det er ikke så mange ting, jeg rører efter juleaften åbenbart. Det er sgu ikke godt, det her. Det samme gælder for den her. Hvor sej. Så har jeg også fået en ske. Så det kan komme til at ske. Hold nu kæft. Og så fik jeg også et piskeris. Jeg fik også et skærebræt. Alt det støv der, mand. Folk de kommer til at tænke, hvad satan Christian, er du ved at lave mad? Er du bare ved at pisse noget sammen? Er du ved at rive af gulerod? Jeg er ved at snitte løg med min knif? Er du ved at røre noget sauce? Er du ved at skrælle kartofle? Jeg har set for meget The Vendelbog. Min kæreste gav mig også en kogebog. Hvis man lige gør sådan her, lige tager stykket af det her af, så kan man se herinde, at der står Lises kogebog fra 6. af. Så det er det niveau, du synes, jeg er på, Lise. Det er okay. Du skal nok få det lært. Jeg kunne vide, om jeg nok skal få det lært, når det er en 6. af i kogebog, mand. Den sidste gave er også fra min kæreste. Hun elsker at lave DIY, så hun skabte sin egen julegave til mig. Her i, der står der blandt andet ting, man skal have med, når man skal til at flytte. Og det er nemlig, fordi jeg skal flytte en ny lejlighed den her. Det er nemlig fordi, jeg skal flytte en ny lejlighed her den 5. februar med min stedbror Jakob. Jeg regner med, at jeg kommer til at lave en roomtour i den nye lejlighed, og jeg regner også med, at jeg kommer til at forklare alt den en... Jeg kan ikke snakke lige nu. Jeg regner også med at forklare, hvorfor jeg har haft den her inaktivitet, og hvad det er, der er sket med mig og min far, og hvorfor jeg blev nødt til at flytte. Her står blandt andet, hvad man skal bruge på soveværelset. Yeah. Der står også, hvordan man skal gå rent. Gå rent? Lise! Ej. Rengøring af køkkenet! Rengøring af badeværelset! Rengøring af stuen! Rengøring af soveværelset! Ej, nu står der hovedrengøring! Tøjvask!
Nej. God råd til at spare penge. Hold nu kæft. Yes, drenge og piger, det var alt, jeg lige havde for jer i dag. Jeg håber selvfølgelig, at I nød videoen, og at det gav godt grin. Og hvis det gjorde, så er I velkommen til at smide et like. Og skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I fik i julegave. Tusind tak for jeres besøg, og I må have en fortsat god dag. De vil gerne se dig strip. Strip? Hvem er det? Det er en eller anden dreng. En eller anden dreng?